Hej guys, og velkommen til den her video. I dag skal vi unboxe en pakke fra Robin Samse. Yay! Som jeg har købt. Som jeg så har fået nu. Så lad os begynde. Ja, vi starter jo egentlig bare med at åbne de her. Kanter. Så har vi det her ting her. Der ligger klistermærker. Altså, hvad synes I egentlig? Jeg synes, de er så søde. Det er det for den nye, eller for dessert-kollektionen. Og så har vi den her. Der er også et andet klistermærke, men ja, det har jeg også. Det ligger nok nede på den. Så hvad jeg købte, så lægger vi det herovre. Så har vi en mystery pin, som jeg tænker, vi skal åbne sammen. Det gør vi lige bagefter. Så kan jeg skal få det der klister i. Okay, og så den næste ting er den her keychain. For det er sådan en ny kollektion. Og i enden af det med Robin Samse sokker. Yay! Så jeg ved godt, at der står 41 til 46, det er ikke min størrelse, men det var egentlig fordi, det var de eneste, der er tilbage, så jeg tænkte, why not? Så jeg vil lige prøve at rette lidt på det, så jeg kan unboxe den hernede for jer. Så jeg ved ikke lige 100% hvordan man åbner den. Og man skal åbne her. Okay, så vi skal lige have gjort det sådan her. Sådan der. Så har vi fået den åben, og så kan vi lige vende den om igen. Så åbner man her. Oh my god. Oh my god. What the pain? Look at these. Okay, de er en lille smule høje. Kig på dem, og de er dejligt bløde. Så står der Samse her. Og så står der Robin her. Så der kan du nogenlunde selv vide, hvilken vej det skal gå. Og så Robin Samse. Og så har det samme med Samrita. Og Kawaii Noms. Og der står også Robin Samse. Kig på dem. Nå. Men nu skal vi til det spændende. Nemlig jeg vil gerne have det lidt længere ned. Yes, I'm sorry. Den er lidt langt ned. Så må jeg bare holde den op her. Så det er mystery pin. Og den er så ikke åben før, men nu har jeg jo lige åbnet tapet her. Og så her, det er lidt dessert. Og så på det her. Og så har vi kat her. Og så har vi alle dem her, som man kan få. Så jeg håber måske lidt at få den der. Eller ja. Ej, jeg synes, det er altid søde. Eller den der måske. Ej, de siger altid så søde. Jeg er glad. Lige meget, hvilken jeg får. Så burde du ikke bare åbne den nu? Gå ned og like videoen, hvis I har lyst. For så kan det være, at jeg laver flere videoer sådan der, ja. Og guys, har lige været i vandet, så hold lidt gamle mandsfinger nu. 3, 2, 1. Oh my god. What? Ej, hvor den cute. Look at it.
Og jeg elsker, hvordan den er sådan i guld. Ej, hvor den sød. Ej, hvor er den nuttet. Okay, vi tager den lige af her. Så jeg har fået den der. Ej, den er sød, og den er blank og glat. Look at it. Oh my god, jeg er så glad for den. Så jeg tror, man skal hive den her i. Og så putter man den ind her, og så sætter man den på den anden side. Lad os lige prøve. Sætter den lige på. Det var min kat, der hoppede. Look at it. Jeg prøver lige at rette den. Se den lige. Den er så sød. Og så prøv at se. Det er alle dem her, du kan få. Den er så sød. Se. Og den sidder bare godt fast på. Den giver jeg 10 ud af 10. Alle de her ting, ikke? Oh my god. Og sokkerne også. Og klistermærkerne. Oh my god. Og guys. Og jeg har også et autograf. Prøv lige at se den. Se den. Se den lige, hvor den syder. Ej, jeg elsker min video. Som man kan se, har jeg også Robin Samse musemåtte hernede. Og så Robin Samse. Ja. Jeg har faktisk skoletask, bæltetask, deres nye bog. Den der med Catalantis, så har jeg 2 eller 3 forskellige keychains og nogle keyhangs. Den der og sådan der man hænger til. Så har jeg masser af autografkort, nogle andre klistermærker og bådskåner og hvad de her slags magneter og så forskellige og 2 forskellige slags den der man ligger med og masser af tøj og ja. Jeg elsker Robin Samse. Så ja. Her har vi konklusionen. Ja, det kan godt betale sig at købe for Robin Samse, også selvom, ja. Og her er konklusionen. Jeg snakker rigtig meget. Like eller subscribe, hvis I gerne vil se mere af sådan nogle unboxing videoer. Og ellers så ses bare i næste video. Hej hej.